Årets frystsnapper. Rasmus Brock Kærgaard, 3.S. Jamen, goddag. Jeg hedder Rasmus, og jeg er nomineret til Årets frystsnapper. Jeg er så næsten 20 år. Jeg er så efter sigende ganske god til at snakke med førsteårselever. Det er jo, man sige, det er en evne, som man sjældent ser blandt folk med skæg og sådan. Der ikke ligefrem ligner en, der er god til at score damer, men åbenbart. Jeg var også så heldig at få en rigtig dejlig kæreste ud af det. Så det er jeg sgu stolt af. Godt arbejde, Rasmus. Morten Christensen, 3.T. Rent faktisk så går jeg her på gymnasiet. I virkeligheden så er jeg i gang med at uddanne mig som frøsnapper. Jeg er her faktisk kun fordi jeg skal analysere, hvordan frøerne sådan, hvordan de render rundt her. Og ja. Der er mange brede forældre, der ringer til mig bagefter. Det er godt. Jeg er ved at være igennem uddannelsen nu, og jeg håber, at I vil stemme på mig, eller I har stemt på mig. Fordi jeg mener selv, at jeg er den bedste frøsnapper.